ikke udforskede ødemarker, det kunne være Nordamerikas store skove, det kunne være Grønland osv. I Danmark måtte man tage til takke med en våd sovepose i en bøgeskov, og så skulle man forestille sig, at det var ødemarken. Men Hillerødspejderne var meget ved Storedam, og Storedam det ligger ude i Store Donsedam i Tokke København, ude ved Lovstrød, Allerød. Hardy Møller, som jeg nævnte før, han havde købt en spejderhytte, eller i hvert fald en bjælkehytte, som skulle bruges til en spejderhytte. Og hvis jeg lige kan nå en lille god historie til det kan jeg vist godt. Det var et stort, flot naturområde, og lige efter 1. verdenskrig, så blev det på måde, at de rige københavnerfamilier, de skulle ud og leve i den frie natur. Så man fik jo Hornbæk, sommerhus, man fik sommerhus langs kysten, og heroppe der var en rig chokoladefabrikant, der købte et jordstykke, byggede den her fantastiske bjælkehytte, flyttede op, og så opdagede ham og hans kone, at der er jo myg og andet ubehageligt i sin natur, så de skulle sælge den ret hurtigt igen, og så var der altså spejdere i Nordsjælland, der fik overbevist rektoren om, at nu måtte han købe det her jordstykke. Og heldigvis havde Jamboréen i 24 givet et enormt økonomisk overskud, ikke for deltagerbetaling, men fordi der var så mange besøgende, at man kunne købe det her stykke. Så det blev stedet med førertræning og så videre. Og Jens, der var handlingens mand, han sagde i april måned til korpset, vi skal bygge en hytte, Gilbert-hytte. Den skal bygges af Gilbert-spejdere, og faktisk til september, der kommer John S. Wilson, som var Ben Pauls højre hånd. Han kommer til Danmark, så hytten skal stå færdig i løbet af de her 6 måneder. Så alle Gilbert-spejdere i Danmark blev bedt om at give 30 kroner, som havde kapital, og så indbød man alle arbejdsløse, og dem var der mange af, altså arbejdsløse spejdere, til at melde sig, og så komme i gang med det. Og man kan så se, at det her det er fra indvielsen. Kører lige tilbage. John S. Wilson er herren, der står her i midten. Han blev senere kendt, fordi han stod for det engelske militærs nedkastning af hele Skandinavien. Det var under krigen. Og der skete meget i Gilbert-hyttene under krigen. Der er rigtig mange historier, jeg må vente til en anden gang, tror jeg, med at komme ind på dem. Men jeg kan da lige fortælle en lille sød historie, da man skulle placere hytten. Så var det, at en svaster var vant til at få sin vilje, sagde, at den skal selvfølgelig ligge inde på marken, så vi kan kigge ud på skovdiget og skoven. Og de lokale spejder, de havde deres legeplads, der hvor han ville have hytten. Han sagde, det duer ikke, den skal der ligge op i stengæret, så vi kigger ned på legerpladsen. De var meget uenige, så Jens Vass sagde, nu på lørdag, så tager hyttevagten nogle spejder med op. Nu graver I 2 dybe huller, 1 meter i dybt, og så 70 x 70. Og så kommer jeg op og kigger på lørdag eller søndag, og der hvor der er vand, der skal vi selvfølgelig ikke bygge hytte. Så hyttevagten tog spejderne, de gravede hele lørdagen, og ventede spændt. Der var stadig tørt lørdag aften, og søndag morgen var der stadig tørt i begge huller, og de orkede ikke at diskutere med Jens Vass. Så en eller anden tabte pludselig en spand vand ned i Jens Vass' hul, hvis vi kan sige det sådan. Og hytten kom så til at ligge der, hvor hyttevagten gerne ville have den. Og der ligger den også flot, hvis I har været ude at kigge. Ja. Jeg kan sige, at hyttevagten var meget engageret modstandsmand. Så da jødeforfølgelserne startede i 43, så blev Gilbert-hytten et omdrejningspunkt for modstandsarbejde. Og nu er der ikke lighedstegn mellem spejdere og modstandsarbejde. Der var jo også spejdere, der gik den anden vej og blev støtter af nazisterne. Men Gilbert-hytten blev hjemsted for modstandsbevægelsen, både for skydeøvelser og træning, og man skjulte her op i jøder, der ikke var stærke nok til at fysisk at komme over sålet alene det samme. De blev så fulgt op af spejdere. Der er rigtig mange andre historier, så vi kan tage en anden gang. Jeg vil nævne, at da man efter befrielsen samlede spejder igen, der viste sig i Bernshoff division, der ligger inde i Nordkøbenhavn. Der stod så pludselig 109 spejdere med modstandsarmbånd på armen. Ikke? Så der var mange, der var engageret. Vi bladrede en gang, og nu eksempel nummer 2 på, hvor Hillerødspejderne var henne, var jo Egedam, som vi lige har hørt om, så nu vil jeg lige bladre hurtigt videre fra den.
Og så bare nævne, at i 56, der var en stor international lejr på Egedam, og vi har fået masser af billeder derfra, fordi at troplederen af Christian den 4. trop, Helmer Jørgensen, var lejrleder på den her lejr. Så et par stemningsbilleder. Vi ved faktisk ikke, hvem det er her, så enten har det været en troprådsformand eller andet. Måske nogen kender ham i kredsen. Vi kunne godt tænke os at høre, hvem der er bundet til totempælen. Men ellers bare et par dejlige spejderbilleder. Og når vi snakker spejderaktivitet, så vil jeg lige påpege, at heroppe, der står spejderne til en velkomstparade. Og alle dem her i periferien, det er tilskuere, forældre og søskende interesserede for Hillerød, der er kommet og kigget. Så spejderarbejdet havde rigtig stor interesse dengang. De gule spejder var jo drengespejder, så det er jo lidt flot så at sige, at damerne var også med, eller kvinderne var også med, men de billeder, vi har med kvinder, det er at sidde og skrælle kartofler, eller stå og vaske op, og det er jo... Nå, det var så dengang. Midterbilledet, det er lejrens mindste spejder, der møder lejrens største spejder, der var en amerikaner. Og så nævnte vi også de 1000 stemmers dag. Det er den, vi kan se omkranset her af træerne. Og nu har Henrik nævnt det, så jeg vil blade lidt hurtigt videre. Bortset fra at sige, at en beretning, vi har fået ind fra en spejderdreng, også fra Christian den 4. trop, der sad og kiggede hernede i gamle dage, fortalte, vi sad op ad skrænterne og så flammerne stige i rødt og gult og blåt. Det er født med gnister op i luften, og ovenover kunne vi se de blinkende stjerner, og langs kanten stod silhuetterne af de store og små grantræer. Altså man kan fornemme, det er der spejderen, så det er det. Det her, det er nede fra bunden i de 1000 stemmers dag. Scenen, som vi hørte om før, var her, lejrbålspladsen. Og vi har et enkelt lejrbålsbillede, det var ikke så godt, så jeg tog et med fra Ærmelunden, bare lige for at vise lidt spejder lejrbålstemning. Og så kan jeg nævne, at dem, der hedder Første Hillerød trop dags dato, de bruger stadig de 1000 stemmers dag som ceremonisted, og det her billede, det er så fra dagen i øjeblikket, selvom den ligger med væltede træer og så videre. Vi holder jo stadig de store bålaftener, grønne, blå, gule spejder og FDF'er. Det foregår nu på Frydenborg, og her der har vi et eksempel